Yes, jeg vil gerne vise jer, hvordan man laver målsøgning. Hvis vi har nogle værdier, og vi skal finde en værdi her, der for eksempel kan hedde 10.000, jamen så kan vi sidde og lege med, at vi trykker lidt på de her værdier her, og siger, vi skriver 12 her, hvad sker der så? Okay, så skal jeg nok op på lidt mere. Men der kan man simpelthen bruge det her felt, der hedder målsøgning. Nu sætter jeg lige markøren der, og så går jeg på data, og what if analyse og målsøgning. Og så kan jeg sige, at det er den her celle, jeg gerne vil ændre til 10.000. Jeg vil angive den her celle, jeg vil gerne ændre den celles værdi til 10.000. Og hvilken celle skal jeg ændre ved det? Og nu var det så år. Altså hvor mange år skal det her stå? Så jeg trykker på det her felt, det er det jeg gerne vil have justeret. Og så siger den så, at jeg skal have den stående i 51 år eller perioder med en rente på 2,75 og et startbeløb på 2.500. Så får jeg 10.000. Nu lærer jeg lige den her, så prøver vi lige en gang til. Det kunne også være, at vi gerne vil have justeret renten i stedet for. Og jeg vil stadigvæk gerne have 10.000, men jeg vil gerne vide, hvor meget kunne renten være på, hvis jeg skal nå til 10.000 i 12 perioder. Så står der så, at renten her skal være per periode 12,25%. Den står i 12 perioder, og et startbeløb på 2.500. Så vil jeg få 10.000. Sidste, bare lige for at tage den, det er, at vi kunne så også sige, at det er den her kolonne, samme celle, vi gerne vil ændre. Og vi vil gerne ændre startbeløbet. Altså, hvad kan jeg sætte ind for at nå med en rente på 2,75, en periode på 12 perioder her, og så at den når på 10.000. Hvad skal jeg sætte ind som startbeløb, hvis det er de her to, der er låst fast? Og så markerer jeg det her felt her, den jeg vil ændre for at kunne nå den værdi her, B9, der får 10.000 i værdi. Og så står der, at mit startbeløb så skal være 7.221,3, og så får jeg det her. Og det her målsøgning kan man bruge i mange sammenhæng, hvis I laver nogle formler i Excel-ark. Tak for den gang.